Hej, hej, jeg er Benny One. Velkommen til noget random gaming. Random gaming. Jeg sidder sammen med Bia Koala. Det er mig. Vi sidder og er blevet totalt bit af det her spil, der hedder Warframe. Virkelig et fedt spil. Ja, når vi siger bit, så mener vi anti-tier bit. Altså, ja, ja, totalt bit. Jeg har customized min character, så den faktisk har mine farver. Det er en af de ting, man kan gøre herinde. Det var fandme svært lige i starten at sætte sig ind i det, fordi der er noget heroppe, der hedder levels, og så er der noget, der hedder rank på sine våben og sine warframe. Det her, det er sådan, det er en sniger assassin, han gør sig usynlig og sådan noget der. Og han hedder Loki, så der er også en tank, og der er nogle andre, nogle rigtig mange characters faktisk. Og nogle koster selvfølgelig in-game, eller koster penge, som man skal købe for rigtig penge. Jeg har ikke kigget på dem alle sammen. Loki tog bare fordi, at du ved, skulle bare have en character, så jeg har kigget så meget på det. Men man har nogle våben, man har en rifle, man har en pistol, og man har et melee-våben. Jo mere du bruger det, jo mere rank går det op. Hen i spillet, der finder du så nogle mods, du kan installere. De kræver så det, du har i rank, det er den capacity, du kan bruge af mods. Så når min våben her har en mod-capacity på 11, så kan jeg proppe nogle ting ind, så det kan se, den kræver 4, den her, så den tager 4 af den capacity, der er. Så hvis min kære fatter mig også i noget rigtig fedt noget, og det var, at der er sådan små tegn her. Hvis du finder en mod, som her, for eksempel, der er sådan et tegn der på hjørnet, kan du se. Hvis du placerer den, hvis jeg placerer den ind der, så kræver den kun halvdelen af mod capacity, men tager den ind alle mulige andre steder, så kræver den dobbelt så meget. Og jeg har lagt mærke til, at jeg synes, at den faktisk er på venlighedssiden af dig. Så den tæller ned. Altså for eksempel en der kræver 3, kræver kun 1 point. Okay. Eller, jeg kan ikke huske. Det kan godt være, det ved jeg sgu ikke. Den tæller det ned på den gode måde. Ja, det er altid godt. I kan se, den her faktisk, decoy, nu har jeg nader der, men den kræver kun 2, den der. Hvorfor gør den det? Nå, det ved jeg sgu ikke. Så det her, det kan man rode med længe, og den er oppe i den der arsenal der. Det er nogle af de mods, jeg har fundet. Man kan så fusionere sine mods, det er faktisk rigtig fedt at gøre dem bedre. For eksempel her, den her, den er piercing hits, den giver 10% armor piercing damage til riffle. Så kan jeg tage en man til, fusionere dem sammen, det kræver sådan nogle af de her, jeg ved sgu ikke lige, hvad de der penge hedder, men jeg kalder dem bare for dokumenter, fordi det... Credits. Ja, credits kalder vi dem så for. Fusionere dem, så bliver... går procent til armor piercing op, og så kommer den selvfølgelig til at koste mere mod capacity. Nå, men nok om det. Det var bare lige hurtigt forvise, fordi det her, det blev jeg fandme forvirret over i starten, hvordan fanden det hang sammen. Men man har nu våben, og jeg har forresten lavet et nyt melee-våben, og så har man normalt et andet star-våben, man er med Loki. Man går op i det, der hedder Foundry, og så fandt man et blueprint, og man finder også en masse components, man kan bruge til at samle sin våben. Men skal vi gå i gang med et game her? Det synes jeg. Der er mange ting i det her spil, som er forvirrende, men det er fordi, at hvis de kloge mennesker, der sidder derude, har lagt mærke til et eller andet lidt sted, jeg ved ikke, hvor det står henne, men det er en beta-version. Det vil sige, det er ikke et færdigt spil, nej, teknisk set. Færdigt, men det er fedt, og jeg kan anbefale det. Jeg sidder bare og spiller et spil her, jeg kan ikke anbefale det. Jeg kan vildt godt lide det, men jeg vil ikke anbefale det. Ah, okay. Jamen, det kan gå, ja. for helvede. Nå, det der, det gider vi sgu ikke kigge på. Der kommer sådan cinematics nogen, og der kommer også den her, det er bare sådan lidt... Nu kan... Ja, okay, nu skipper den. Men det er samme pace hver gang, så sådan lidt, hvorfor har jeg cinematic på, når det er samme shit hele tiden, ikke? Det kunne man forestille sig, at de også kunne... Ja. Arbejde videre på i det fulde version, ja. Eller version 1.0. Ja, jeg ved ikke, altså fordi, altså, når man laver computerspil, så, ligesom, så kommer man til punkt, okay, nu kender vi det alfa-versionen, og så kommer man til videre punkt, og så nu kender vi det beta. Men hvad kalder man, når spillet så er færdigt? Det er 1.0, det er bare version 1, kan man sige. Nå, det er bare 1.0, okay. Ja, plejer det i hvert fald, ja. Wow, go. Nå, så kom de lige. Jamen, nu bruger jeg den her, er du klar, jeg bruger den. Bum. Jeg skulle da ikke vente på noget. Nej, det gør jeg sgu ikke. What the fuck? Hvad venter du? Hvad gør du? Ingenting. Jeg er totalt forvirret. Ej, hvor er jeg? Fuck. Ja, i en sæt, ja. Det her, det er sådan nogle robotter, man møder senere hen. De laver sådan en shockwave, som når du går ind i den, så bliver du bare væltet omkuld, altså.
totalt nederen. Lige nu spiller vi i private game, men altså normalt, hvis jeg spiller på et online, så kan I faktisk joine mig ved at søge efter Benny One. Ja. Og så Waypoint, det er noget, man kan lave på G, hvis nu at man finder en mod. Man har hver sit drop, tror jeg faktisk, man har, ikke det? Man, altså man har hver sit drop, men man kan godt se hinandens drop. 3, 2, 1 nu. Der er nogen, jeg ved ikke om der 3, er... 2, 1 nu. Altså, vi behøver ikke at trykke på samme tid. Det er bare mig, der skal trykke, og så skal du også trykke på et tidspunkt. Men hvad var du at sige? Der er fælles drop for nogen ting. Kan du se noget lige der? Så skulle jeg lige nakke den her. En sådan blå dims. Nej, hvor nu skal jeg lige passe på med, hvad den jeg siger. Kan du se, der ligger sådan en energy? Nej. Nej, okay, så er der fælles drop for nogle ting, og ikke for alle ting. Så okay. Altså, jeg kan se, der ligger noget der. Hold da kæft, jeg tror, det bliver lidt for ammunition. Men du kan godt se den der, ikke, der lige droppet der, ikke? Den der sådan orange trumle. Jo. Ja. Der er fælles drop på ressourcer til... til at crafte, og der er fælles drops for mods, åbenbart. Om man så får de samme mods, det ved jeg ikke. Ej, hvor nå, det er det, jeg laver decoy til tiden. Jeg kan igennem din decoy. Prøv at se der, så det. Bum. Jeg brugte lige en ny rare ting, jeg har, som gør, at alle fjenderne kun kan bruge melee damage. Nice. Der er en tynd, man kan skyde der, den siger bum, når man skyder på den. Senere hen i spillet, så kommer jeg også til, hvor der er sådan laser, og vi har fandme haft meget bøvl med dem. Det er sådan et, hvordan fuck gør man? Vi har så fundet ud af, at en ting, som man stadig kan her i beta i hvert fald, det er, at man kan bokse igennem ved at sprinte, og så glide sådan ned under den, så bokker man sig igennem. Men der er sådan et kamera et eller andet sted, så nu kom det frem her. Ja, har du demonstreret, hvor dumt det ser ud, når man ikke kan komme igennem? Ja, sådan der, ja, ikke? Det ser dumt ud. Men så kan jeg også, jeg kan bokke mig igennem sådan her, ikke? Sådan kan jeg bokke mig igennem. Og der er kamera her i nærheden. Den er lige der, faktisk. Det er dem, jeg skal skyde efter. Det er rigtig godt at vide. Der er så stadig et eller andet sted. Der er en til, åbenbart, herovre. Derovre. Sådan der. Nu er det væk. Oh. Det var i hvert fald noget, vi brugte rigtig meget tid på. Så er de der flyvefætter der, de... Jamen, det var nemlig det. Grunden til, at vi brugte rigtig meget tid på det, fordi at tilfældigvis... Så nogle gange så går skjortet ned, bare sådan random, til det virkede, random, ja. Men det var så overhovedet ikke random. Det var så fordi kameraet ikke kunne se dig. Men altså når man ikke ved det, så er det fandme bare... Så ja, til, så er det super nederen. Altså. Til jer, der sidder og kigger med her og skal spille Warframe, det er rigtig godt at vide. Der er sådan et kamera et eller andet sted, så... Du ved godt, du går den forkerte vej. Ja, hvad skal vi have den her? Hvad? Ja, det er i hvert fald meget, altså en anden ting, som er lidt nederen, det er noget, jeg i hvert fald håber på, at de får fikset i den færdige version, det er, at man har et område her. Når man har spillet det i et par timer, så lige pludselig finder man ud af, at mange områderne, det er bare copypasta. Det er bare det samme shit hele tiden, og så har du en mission, hvor du skal redde et eller andet, og så er det fuldstændig main to map, som du var før. Kan du ikke lære at sætte dig ned, når du løber frem, så jeg ikke bare spilder min skud på at skyde dig? Jo. Det er også en anden ting, når du skyder, så kan du ikke skyde igennem. Ej, den skal du også passe på. Hvad hedder det, der er sådan nogle af de der droner der, de skyder sådan nogle små insekter ind i hovedet på dig. Jeg ved ikke, om du stadigvæk kan nå at se den i hovedet på mig. Ej, den er... Det var lige mig, der fik en Skype, bare lige så ved det. Jeg er blevet totalt idiot til at glemme at logge af Skype, når jeg filmer. No. Så lad være med at tjekke jeres gang. De skyder sådan nogle små insekter på dig, som dræner dit skør. Det er totalt noget. Det har jeg ikke opdaget endnu. Nej, men der var lige en lige før. Er den der grønne der, eller hvad? Ja, kom så langt frem i spillet, at der er forskellige mobs og sådan noget. Yes. Yes. Mm-hmm. Okadok. Men en anden ting, man har sit melee-våben der, det er altså bare nice, fordi at... Der kunne du altså lave en hæftig ting. Det er nice, ikke? Det er, når jeg gør sådan her. Nu dør jeg, fordi jeg er en idiot. Men prøv at se her. Nu lige dræbt dem alle sammen, altså. Ja, det var det, jeg lige sagde, ikke? Noget af det er rigtig nice, det er, når jeg lige gør sådan her. Så er det bare sådan, nå, nu... Prøv lige at vente til næste gang, der kommer rigtig mange units, så skal du bare se. Så skal du bare se løg. Hvad var det, jeg var ved at sige? Jo, man har sit svært, så kan man lave sådan en power, og man kan lave sådan en her.
så bare skader meget med sit... Ja, ding. Ups. Hvor er det? Der, okay. Der var du. Okay, altså nu kom vi lige med rigtig meget information, ikke? Så nu kan jeg ikke huske, hvad jeg skulle sige. Det var sådan noget, du gør sådan der, nej, jeg må lige se, hvor crazy det der er. Hold da kæft, mand. Vent med den der special ability, jeg har der. Oh my god, der er det måske, ja, det siger man. Okay, det har jeg ikke prøvet før, hvor der var fire af dem i et lille rum. Ej, jeg nåede ikke at komme hen til dig. Man har også så kun fire revives om dagen. Du Fuck it! Ej, hvor jeg hader det, mand. Ja, hvorfor han skifter våben, altså? Det er nogle gange, når du løber tør for skud, så gør den det automatisk. Ja. Sådan du faktisk kan skyde, i stedet for du bare sådan, why is it not working? Vi kom sgu lige med rigtig meget. Jo, det var det der med baneren der. Så nogle gange så kan I tro, okay, at den mission har jeg ikke klaret den før, eller sådan noget der. Men det er simpelthen bare fordi, at banerne ligner her så meget hinanden. Det er sådan lidt et minus, vil jeg sige. Okay, så skyder jeg den der. Ja, det var så meget, jeg gjorde det, men det siger ikke til nogen. Men har du lagt mærke til mit fjes? Der er en galakse i mit ansigt. Oh yes. Ja, der er en bag dig. Det er der også. Nå, skal vi lige vente på, at der kommer ind. Lockdown. Ej, hvad sker der? Nå, kan du ikke lige vise, hvordan man... det er sådan en lille mini... Nå ja, jamen, så er det lige rygter her. Det er nogle gange, man skal hacke. Det er, når de lukker døren for dig, fordi de ikke kan lide dig. Oh, ding. Mit problem er, når jeg hacker, jeg kommer til at trykke for mange gange. Yeah, I know. Du ved, når jeg hacker, ikke? Er du klar? Yeah. Fuck you! Jeg ved ikke, om jeg lægger mærke til nede i hjørnet, men lige nu, der har jeg sådan der. For hver mission, der får du sådan en... du får en bonus, hvis du gør den her ting for mig. Og lige nu, der skal jeg åbenbart nakke 20 kills med min pistol. Pistolala. Hvor er du? Ser du den? Ah, oh, yes. Så var der bare ikke noget herinde. Andet end en vej frem i skud, ikke? Jo, altså man kan se sådan en lille... En lille firkant. Åh, oh, der er Fusion Core her. Oh. Med et udråbstegn. Decoy, den har jeg kun milliard af. Decoy, det er den her. Hvor skal hen på mappen? Jeg ved ikke, om der er en fixed smart måde, man kan få sådan en kæmpe stort map frem, hvor man kan se alt. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig at vide. Ja. Hvis det ikke er op til minimap, så man kan faktisk helt sådan se, hvor man skal hen. Ja, men hvis du sådan, for eksempel, hvis det er en underlig kringlet sniger en vej, så kan du ikke bare lige sådan få hele kortet frem. Man kan sige, det der er en fordel ved at baner ligner hinanden hele tiden, det er, at du ved, hvor tingene er. Fordi for eksempel den her, det er en af de første baner, man kommer ind til. Ja, så godt, du andet hopper op der. Men det her, det er en af de første steder, man faktisk kommer hen i nogle første missioner. Der, den her trappe ned, den opdager man ikke lige med det samme. Men når du så lærer den at kende banen, så... Eller fordi det er samme shit hele tiden, så finder du hurtigt ud af det. Prøv at kigge her. Ja, jeg kan ikke. To sekunder, der kommer mange nu. Kommer der mange nu? Ja, altså ja. Nå, det kan jeg da godt se, ja. Ah, de der, de er også meget sjove. De blå, det må jeg ikke se før. Ja, de er meget cool. Det må jeg ikke se før. Jamen, jeg har set dem. Hvor er det kameraet? Ja, men prøv at kigge her, Se hvad jeg kan, Fordi så løber jeg, ikke? Så løber jeg. Lige ind i væggen, space, så løber jeg bare hen. Ja, okay, den kunne jeg så åbenbart ikke lige lave. Det der hul der. Skulle vi det? Whoop! Hans på! Au! Macro! Nej, du skal hoppe! Altså, jeg havde tænkt mig lidt lave en måske miniserie. Så kan man bare ikke hoppe, eller hvad? Nej, det kan der ikke. Det er noget af den, der står der. Jeg havde tænkt mig lidt at lave en serie om det her, også fordi at jeg begyndte at spille rigtig meget, men det er sådan lidt... Det er bare det samme shit hele tiden, så det bliver meget hurtigt kedeligt. Men I er velkommen til at kunne joine, hvis I kan finde mig, og jeg står som i et online-spil. Nu gider jeg ikke have den der handgun mere, altså. Nå, jeg ved da hvad, jeg har fundet totalt mange flere skud til riflen, mens jeg har brugt min gun. Det er godt. Den der hedder det der. Prøv at lægge mærke til, hvad den hedder. En Leech Osprey. Den er død. Den skyder sådan nogle insekter ind i facen på dig, som dræner dit skørt. Ej, det der er gamer, det er ikke. Det lyder ikke sjovt.
Altså jeg har set de der røde nogen, der dropper sådan kugler, bomber ja, og sådan noget. Ja, de dropper sådan nogle, det er PMS. Ja, de dropper PMS, så når du kommer på tæt på, så EXPLOSION! Michael Bay EXPLOSION! Nej, så rammer jeg ikke engang, altså. Jeg svarer på de spørgsmål. Jeg kan godt lide Ben & Jerry's is. Og mit spørgsmål? Ja. Jeg skulle også. Nej. Så var det noget, jeg drømte. Men for at du kan svare på det spørgsmål, jeg har spurgt dig om. Kan du godt lide flødeskum, eller? Jeg har det ikke godt. Ej, pis, mand. Det var et forkert spørgsmål. Så er det derfor. Altså, hvem er der? Ej, jamen for helvede, altså. Jamen, det er det, jeg siger. Hvor er den henne nu? Altså, nå, den er det. Det er den bag os. Dumme. Er der ikke en lige her? Nå, er der ikke. Høj, og gå. Men en anden ting også, det er, at når man først kommer ind i spillet, så for det første, så er det meget forvirrende, og det er en lille smule anderledes i forhold til nogle andre FPS-spil. Her for eksempel, det er bare copypasta. Ja, det er faktisk... Det er har været. Ja, det er et nyt sted, eller hvad? Det er et nyt sted, fordi det vil du kunne lægge mærke til, hvis det var, at det andet sted der var den her dør for eksempel, den var rød, hvor man ikke kunne gå ind i den. Ja, okay. Men ja, det er et godt eksempel, så... Så fik jeg også lige set det. Hvor er det skide røde kamera? Hvad hedder du? Ja. Smadrer noget. Smadrer sådan en kort til. Har vi ikke lige været her? Jamen det eller nu kommer en til? Eller? Nu kommer en af de der moments, ja, hvor man tænker. Vi kommer igen, de der crazy fuckeroo der. Jamen har vi ikke været her? Er det et nyt sted? Jamen, altså jeg er totalt forvirret. Altså. Men igen, mulig copypasta. Jeg ved ikke om der er nogen, der kan granske videoen og flyvknipper og sådan. Yes, this is different. Men læg mærke til, at det her det er fuldstændig det samme, vi gjorde lige før næsten. Så det bliver meget... Det er fuldstændig yeah. Så det kan... På nogle punkter kan det meget hurtigt blive fjerde, når man sidder og tænker, har jeg ikke gjort det her engang før? Men det er altså en ny mission, så det bliver meget det samme shit. Du kan tage den nemme svaret der, for ellers så får du minuspoint. Hov. Det er så løgn. Det var mig, der lige er det difficulty. Nå, du, dig. Du ser, det her er tredje sted, som er fuldstændig vanligt, ikke? Er det ikke det? Ja, det er eller det samme sted. Jeg sagde lige før. Men det er faktisk. Hvor er det kamera? Jeg kan ikke se det. Jeg kan overhovedet ikke se det. Det er det. Gå væk, altså, de har hele tiden været lige røven på dig. Jeg troede bare, du spænede for dit liv, altså. Nej, jeg er helt væk. Ikke her. Nej, det er i hvert fald ikke. Jamen, så er det her et tredje sted. Du ved godt, du gik gennem døren, og så fløj der sådan en der leech. Ja, jeg så det godt. Det har været sådan lidt, du lukker lige ind, altså, det er ligesom ja, en flue. Du lufter lige ud, ikke? Så den her flue, der den kommer lige igennem døren, inden du lukker vinduet, sådan, fordi en dør er et vindue, du ved, ikke? Jamen, så skal vi igennem her igen, eller? Jeg er ikke helt med, altså. Ja, det skal vi så. Ja, så det, I kan godt det, se, det er faktisk utroligt, ja, det er faktisk så godt tegnet, fordi det her map, det er et rigtig godt eksempel på, hvor hurtigt man bliver forvirret. Fordi det bare er det samme hele tiden. Det er virkelig en anden dårlig ting, når jeg står på væggen og sigter sig. Dø! Hvad fanden er det? Det er mig, der bruger Crush. Nå. Det er sådan en evne som den Warframe, der hedder Mag. Mag, som er forkortelse af Magnetism. Eller Magnetized, alt afhængig af, hvordan du har lyst til sådan at sige det. Men hvad hedder det? Han kan lave sådan nogle ting med magnetisme og sådan noget, fordi det kan han godt lide. Han læste om det i en bog en gang, da han var 5 år gammel. Ja, det er helt totalt, altså. Men så lige siden den dag, så har han udviklet specielle kræfter, der gør, at han lige pludselig kan trykke på en knap og smadre alt, hvad der er inden for 5 meter. Ja, ligesom ham der, fra X-Men. Ja, det er Magneto bare ikke du, så... Du er Magneto, altså. Ja, men altså, Magneto han kan jo gøre det hele tiden, jeg kan kun gøre det sådan lidt. Nå ja, okay. Jeg skal finde sådan nogle blå dimser på jorden tilstrækkeligt nok, før jeg kan gøre det igen, altså. Så længe du har nok kugler på dig, altså, så... Altså, jeg har maksimum på 125 i energy, og den der crazy crush der, den koster 100. Jeg skal fylde helt lortet op igen, før jeg kan bruge den. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg spinder bare igennem, altså. Ja, det... Don't give a row every day. Jeg ved ikke, om man også får mere stamina, når man stiger lidt. Det, man kan hente nogle mods, hvor du får mere stamina.
Det kan jeg i hvert fald huske, jeg har installeret lige før vi gik i gang med at spille det. Hvad er der, workshop på Warframe eller hvad? Hmm? Når du gik, du hentede dem, altså hvad hedder det? Ja, lige før vi gik i gang med at spille, du ved. Ja, ikke da vi gik ikke, ind i spillet. Nej, ikke da vi gik ind. Så er der bare loot. Så er der bare loot. Ja, der kan der være alt lige fra credits til liv, og, men der også liv, crafting, halløjsa. Det er nice. Kan vi jeg skal have en masse crafting til mine købs. Så det her, det betyder, at vi er færdige. Ding, ding. Mission complete, motherfucker. Jeg håber, det her, det hjælper jer en lille smule. Mere sådan, så er det der forvirrende noget i starten, som vi har brugt tid på. Det kan I gå sådan, du ved, være klar over. Åh nej, hvordan ikke høre sådan. Ja, præcis. Jeg er Benny Ron. Vi ses. Jeg er Birkuela. Det er ham, der er Birkuela. Det er ikke mig. Det er mig, der er Benny Ron. Det er mig, der er Birkuela. Altså, I kan godt se, det er forvirrende. Jeg synes, det er meget forvirrende. Jeg ved ikke, hvor jeg er.